søde piger og fyre. Det er Maud, og jeg er tilbage, fordi at det vil I gerne have. Så hokus pokus, Maud i fokus, som man siger. Og altså, ja, hvad skal jeg sige? Jeg er jo blevet sådan lidt irret, eller hvad det nu hedder, ikke? Så vi skal lige komme i gang og køres lidt i gang, eller hvad hedder det, når man skal altså opvarmes. Er det forspillet eller sådan noget? Nå, okay. Men ja, hvad skal jeg starte med at sige? Først så bliver det jo overhovedet ikke spor rart for alle mine konkurrenter. Det kan jeg lige så godt sige med det samme. Fordi at Maud, hun er det mest populære Danmark nogensinde har set. Agtigt, ikke? Hvad hedder det? Og så er det jo aldrig rart. Man vil helst have, at ens konkurrenter, de falder ned i en grøftekant og aldrig kommer tilbage igen. Men det gjorde Maud, fordi at I gerne ville have det. Og I skrev til Maud alle steder: Maud, hvor er du? Kommer du ikke tilbage? Og det gjorde jeg så, når I var på den måde. Og fordi at jeg savnede rampelyset, ikke? Altså det kommer man også til, når man er blevet vant til at være så kendt og få meget anerkendelse. Ja, nå, men hvad skal jeg sige siden sidst? Altså, jeg har drænet virkelig meget. Og hvis nogen, der faldt flaget, fordi man skal have flag med, når synes det er noget, vi skal fejre, og Maud er tilbage. Så der poppede lige noget op, det skal jeg lige lukke. Sådan der. Så flaget, jeg har også taget en blomst. Så ja, så det skal der være med. Og så stiller jeg lige flaget ned i der. Sådan der. Og jeg har også taget lys, ikke? Det skal vi lige passe på, så Mauds hår ikke lige brænder af, fordi det er sådan måske en tand nylonagtig, ikke? Okay, det der er, hvis I er nye og ikke ved, hvad en dræner er, så kan jeg hurtigt forklare, at en dræner, det er nok det, der svarer til en lidt snu luder. Det måtte jeg ikke sige for min mor, men altså vi kalder en saks for en saks her. Så ja, altså en dræner, det er sådan en, som der sørger for at lokke ting ud af folk, uden at behøve at sprede ben for det, som man siger, stille og roligt. Og det gør Maud. Og jeg har drænet utrolig mange ting, imens jeg har været væk. Og jeg vil ikke komme nærmere ind på præcis hvad, men det sidste, det er nemlig det, der vedrører jer. Og det er en håndcreme fra Jim Lyngvild, som der jo er min meget nære ven. Han har jo lavet en cremeserie. Det er jo ikke creme alt sammen. Der er også noget parfume og sådan noget. Men han er i hvert fald en cremekonge nu, siger han. Der har jeg drænet, Maud har drænet til jer, noget håndcreme. Og vi skal have lavet en konkurrence med det, men det gør jeg ikke lige nu, fordi vi skal bare lige starte med at sige velkommen tilbage, Maud, og hej, og hvor er I alle sammen glade for, at Maud hun er tilbage, og jeg har gjort jer den store tjeneste. Men på et tidspunkt meget snart, fordi at jeg skal nok love at være rigtig aktiv, så kommer denne her håndcreme fra Jim. Den dufter rigtig dejligt, og I kan også få den at se uden. Det er denne her. Sådan der. Ja, I kan også se min pæne neglelak, ikke? Og jeg har lige klædt, ja, det skal vi også lige prøve at tale lidt om, men det der med min negle, ikke? Tror I ikke, at jeg knækkede en negl i dag? Jeg sad og var lidt ophidset over på Facebook, og så knækkede min ene negl, og så var jeg nødt til at klippe dem alle sammen. Og det fik jeg nærmest nervesambrud over. Så nu har jeg korte negle, og det er ellers noget af det eneste, jeg har kørende for mig. Det er min negle. Nå, men jeg har så den her pæne neglelak.
den kan I godt lide. Det ved jeg, fordi at den er meget moderigtig, og den er fra Essie. Og jeg kan ikke huske, hvad farven hedder, men I kan jo selv se, at den er sådan lidt grøn, ikke? På en moderigtig farve. Men det var det med det creme, som det skal vi snart lave en konkurrence om. Og det kan bruges til andet. Selvom det er en håndcreme, så bruger jeg den også til mine fødder. Men det skal jeg nok sige noget om, når vi starter konkurrencen, ikke? Fordi at, jeg vil ikke sige så meget mere nu. Eller hvad? Altså vil I gerne have, at jeg bare skal sige noget meget, eller skal jeg slutte hurtigt, eller hvordan og hvorledes? Man kan godt blive træt af det der med, at nogen de bare snakker, ikke? Altså jeg ved godt, det er anderledes med måde, fordi jeg har noget på hjertet, ikke? Så det er lidt anderledes, så kan man måske høre på mig i lang tid ad gangen, hvis det er. Men lige nu, jo forresten, det var fordi, at jeg havde nok lovet jer lidt, at forklare lidt om, hvad for noget tøj man bruger på, hvis man skal på en kaffedate. Det er noget, jeg ved en hel del om, nemlig fordi, at kaffedates, det betyder i virkeligheden ikke noget med kaffe. Det skal I bare glemme. Hvis en fyr siger, okay, skal vi drikke noget kaffemort, så ved jeg godt, så vil de bolle, ikke? Det er sådan, det hænger sammen. Det er en slags kode, og det er meningen, at kvinder skal kende til den, men det er der mange, der ikke gør alligevel. Så bliver de lidt overrasket, når det er, at man står med kaffen parat, og så lige pludselig står de med svaberen i hånden, ikke? Men så var der nogen, der har spurgt Maud, hvad for noget tøj tager man på til en kaffedate? Og så siger Maud, fordi at når det nu handler om, at man skal ligesom lave den dyre, så skal det være noget tøj, der er sådan nemt at tage af, fordi man ved jo heller ikke, om det skal gøres i en baggård, eller på et toilet, eller i en skov, eller hvor det nu skal være, fordi hvis nu man går på date med en, der for eksempel er gift, eller man bare helst ikke vil gøre det hjemme hos en af en eller anden grund. Altså måske bor de beskidt med pizzabakker og opvask over det hele, og man vil jo helst ikke have dem hjem til en selv, fordi så risikerer man, at de ikke gider gå, og hvad stiller man så op, ikke? Så måske man gør det i en baggård eller i en opgang eller noget, og så skal det lige være let at gå til, og derfor så skal man altså helst have en kjole på, ikke noget indenunder, så kan man lige løfte op, og hvis man har en bluse på og en nederdel, så skal det være sådan en, ligesom Maud har taget på her, I kan se. Men lige vupti, så kan man lige køre det ned, ikke? Nu skal jeg nok lige slappe lidt af med ikke at lave alt for meget porno her, så hvor jeg alle muligt fans rendende ude ved døren, og det overgår jeg ikke i øjeblikket. Så, men altså, noget der er let at huske at smøre ind i noget creme, først for eksempel Jims håndcreme, fordi man bliver utrolig blød af den. Så kan I eventuelt smøre ind i den over det hele. Og så bare noget tøj, der er lettere lige løfte af eller tage af og sådan. Og så eventuelt barbere, hvor I nu skal barbere. Altså, det bestemmer man jo selv, hvad man synes. Så det er mit forslag til jer. Og ja, så vil jeg ikke sige mere i dag, for så bliver det alt for langt. Men vi ses meget snart igen, for vi skal jo lave konkurrencen, ikke? Så velkommen tilbage, Maud. Hej hej.